Det er lortkamera, der er ikke noget på. Det er pisservart. Det vil jeg skide på. Hvor fanden har vi nogle Irantis, så der herovre. Dem har jeg ikke ret mange af. Det kan jeg godt lide. Det går jeg altid ud og kigger. Og så er det bliver april, så kommer der tulipaner vist steder. Her. De er så søde, de der. Dem kan jeg så godt lide. De kommer altid i slutningen af februar. Au, for satan. Klap af, det swedt her. Irantis, der pisser. Den har langt meget givet til. Og nu er der selvfølgelig ikke noget batteri. Det er sådan en skidespraller igen. Jeg vil forspat. Bare jeg kunne lave en ledning til lysnettet. Det er sådan noget smålort. Men ledningen er simpelthen så helvedes pisse, eller kameraet er så lille, fordi det er noget Kina-juks. Det er sgu ikke noget professionelt kamera. Vi burde også tage et knald i dag. Det fik vi ikke de sidste 2 dage, fordi det er gamle kadaver i kamera. Og nogle af de grønne. Det er for, at man kan holde livet ud. Ja, sådan noget. Simpelthen for, at man kan holde livet ud. Nej, jeg har ikke været alkoholiker. Jeg er droget over, det vil sige, at jeg tangerer sig. Det virkelig smager skide godt. Ja, godt. Det var det sgu ned. Der er skide det. Lidt til tæppepasta. Det er sgu lige meget. Ja, godt. Lort. Hvor man skulle ikke at bygge dem mere. Ja, godt. Det var det sgu ned. Der er skide det. Ja, godt. Det var det sgu ned. Der er skide det. Verdens sjoveste video. Nu gider jeg sgu ikke med her. Nej, har du set sådan her? Nu var jeg fandme endelig langt inde på en gang med et bad i mit skønne, lækre bad, og jeg er så glad for. Hele vinteren her, der har jeg lavet etagevask, og så nogle gange simpelthen ikke givet, fordi der har været så tiskende koldt med sne og pisse lort. Dejligt. For helvede, jeg det var lidt omtænkt. Det smagte fandme godt, det jeg fik at vide, men hold kæft for den mave, den der. Reagerer på det, hvor den der for hævn. Det smagte pissegodt. Sådan er det, skulle jeg lide af det der forstoppelse. Der kommer nogle lange pølser ud, så kommer noget ordentligt møger der bagefter. Skal vi kræfte med sådan en sådan lidt hverdag. Det synes jeg skulle godt, jeg har gjort mig for ting til i dag. Så skal vi kræfte med. Og jeg har også lige gjort en kollega en tjeneste. Jeg vil lave nogle videoer. Du gider vi sgu med her? Nej, det gør nok ses noget. Jeg skal til at lave noget lækker adels med hvidløg. Nu skal jeg kræfte med stinker hvidløg. Jeg har en kollega, som har hørmet hele ugen. Nu skal han fandme have noget ånden i hovedet for mig. Jeg kan sætte med låget. Jeg skal simpelthen stå og puste ham ind i hovedet. Kom her. Der kommer 3 gange så meget hvidløg i, hvad der skal være. Og så purløg, og så kommer der lidt dild i også. Og creme fraiche. Og så møger jeg mig samtidig også. Ja. En kraftig ved lugten i ånden, kan jeg love dig. Og så skal vi have det her hvidløg. Godt med hvidløg. Uden at skrælle lort. Tænk, hvor mange kræfter jeg havde, var. Hold da op. Og bandet kameramand til at styre det der bøslort. Masser af hvidløg. Vi skal hørme og stinke og smage hvidløg. Jeg skal have endnu mere hvidløg. Han skal simpelthen hørmes ihjel, ham der. Nede på arbejde. Så skal han fandme hørme, så jeg fandme stinket på hans ånd hele ugen. Nu skal jeg sætte mig. Hold kæft, han skal kaste op, man. Ud over hele lortet er lugtet til mig. Sådan der. Endnu mere lortehvidløg. Hold kæft, han skal hørme det. Og så slår jeg en ordentlig skid også samtidig. Så det stinker simpelthen af både lort og ånden ind i næsen på ham hele tiden. Kraftedeme. Sådan. Sådan. Bare væk. Det er godt kendt meget, ikke kan lugte. Helt frisk hvidløg. Hvad var det stærkt? Og det stopper. Skal vi tænke, hvad den er? Æblerød bank skal vi se i morgen. Det gider vi ikke mere. Ja, det gider vi ikke mere.